Lone. Har I overvejet, om linkstrukturen på jeres hjemmeside er ren? Hvis ikke I har, så er det nok en ret god idé at give det et par tanker. Det er nemlig sådan, at Googles crawlere bruger ca. 0,5 sekunder på at crawle millioner af sites, når den skal vise et søgeresultat frem for en af dens kunder. Det betyder, at Googles crawlere de er indstillet til at følge en helt bestemt struktur, når den når frem til en hjemmeside. Og hvis den her struktur ikke er til stede på jeres hjemmeside, så vil Google simpelthen vælge at sige, det her puslespil her, det har jeg simpelthen ikke tid til at rydde op i, så jeg propper lige den her side om bag i køen. Det betyder i sidste ende, at den måske rigtig flotte hjemmeside, I har fået lavet med det rigtig fantastiske indhold, I gerne vil vise til jeres kunder, aldrig nogensinde bliver vist for jeres kunder. Så hvis I ikke er sikre på, at I har en ren linkstruktur, så få det tjekket. Og skulle I være i tvivl om, hvordan I gør det, så ringer I bare til os, så skal vi nok hjælpe jer.